og der vil vi prøve at se, om vi kan finde nogle problemer, der kan løse. Nej, men det her, det er jo så sådan en test, vi er i gang med at lave her. Vi har fået nyt software, som vi har gået fra et netværk til et andet netværk. Altså vi kan styre det hele hjemmefra. Og det giver jo nogle nye muligheder. Og så er vi lige op og teste om, hvordan det virker. Og der vil vi prøve at se, om vi kan finde nogle problemer, som vi kan løse. Og det er jo sådan set et led også i at udvikle udstillingen, så man både kan kommunikere med den hjemmefra, men også den anden del her, hvor vi skal have scannet hele området og prøve at sætte det ind i en virtuel verden.